langærmet jersey, kan vi vel kalde den. En lille smule mere porteret indeni, altså så det er lige sådan en, når det er, hvis man kører der via 4-5 tiden om aftenen, er der lige lidt varme i den. Modsat Defend-jakken, som bare er virkelig tight. Så en lille smule varmere. Samme features. Lommer selvfølgelig bagpå. Så det er typisk en, man har på, når man ved mere eller mindre, altså temperaturen, man ikke tager den af igen undervejs. Så det er... Chatten varmer, som vi siger.